Hvordan vil du kort beskrive din udfordring og dit problem? Min udfordring er, at når bolden kommer, så er jeg bange for at fejle, så derfor så nogle gange går jeg bare væk fra den. På hvilken måde er det en udfordring? Det er en udfordring, fordi at, det kan jo miste nogle point til vores hold, og det kan også gøre, at de bliver sure på mig. Hvad kunne du godt tænke dig at få ud af den her samtale? Jeg vil godt få selvtillid nok til at ture tage bolden, og ikke være bange for, at jeg skyder den helt forkerte vej. I hvilke situationer er udfordringen størst? Jeg synes, den er størst, når vi er bagud, så der ligesom er mere sådan pres på, ja. Hvis jeg spurgte en medspiller, hvordan ville de så forklare dit problem? Jeg tror, at de vil forklare det for, at jeg er bange for bolden. Ja. Altså bare bange for selve bolden. På en skala fra 1 til 10, hvor 1 er den værste tænkelige situation, og 10 er miraklet, hvor er du så nu? Jeg synes, jeg er blevet bedre, så jeg tror, jeg er på en 5-6'er. Kender du en, der er god til at løse de slags problemer? Jeg synes, at Googie på vores hold er rigtig god til at bare tage alle de bolde og være sådan lidt ligeglad med os andre, hvad vi tænker. Hvis der var en medspiller, der havde det problem, hvordan ville du så råde dem? Jeg tror i det hele taget bare, at jeg vil støtte dem, og så ikke være så sådan negativ, hvis man ikke gjorde noget, der var helt rigtigt. På hvilken måde tænker du anderledes om din udfordring? Jeg tænker måske, at de andre måske ikke vil dømme mig, hvis jeg skød forkert, fordi jeg vil jo ikke selv gøre det, hvis jeg må. Hvad er dit mål for den næste kamp? Min næste kamp er bare, når der kommer en bold, så prøve at ramme den og skyde den godt. Er der nogen, der skal vide det, eller sådan støtte dig i din mål? Jeg synes måske, mine holdkammerater kunne godt vide, at jeg var lidt nervøs for, hvad de synes om mig. Og så derfor kunne de måske støtte mig sådan, til bare at sige, du skal ikke være bange. Okay. Godt. Hvordan tror du, det vil blive modtaget? Jeg tror, det vil blive modtaget ret godt, fordi at så kan det være, at vi får flere point.